Ja, jeg vil gerne sige velkommen til dagens symbolgennemgang, og det drejer sig om, at alt går i kredsløb. Og jeg skal i løbet af den her time nå at forklare 5 forskellige symboler. Og vi skal... Ja, det bliver altså 6 symboler. Det første symbol, som vi skal se på, det er symbol nummer 98, der hedder jegets vending af energierne. Og det symbol er jeg meget glad for, for der har Martinus delt X2 i 2 dele. Martinus taler om det levende væsens struktur. Det består af 3 dele. X1, X2, X3, eller skaberen, skabeevnen og det skabte. Men en gang imellem, når han ikke har så travlt, så taler han om skabe- og oplevelsesevnen. Det lader sig sige, X2, det er jegets kontakt til energierne. Og jeg kan enten opleve igennem energierne, eller det kan give sig til kende igennem energierne. Og her ser vi så en pil, der peger på en pil. Og her ser vi så, at der går en pil ud fra jeget, og igennem X2 og ud i X3. Det vil altså sige, at her manifesterer jeget sig. Her giver det sig til kende. Her viser det sig. Her giver det udtryk for noget. Og her har vi jo så altså X3. Det er det skabtes verden. Det er energiernes verden. Og når pilen så går herfra og ind til X1, så er det altså tale om en oplevelse. Jeg gør en oplevelse, det får en impuls fra X3. Og jeg kan så godt lide bare de der 2 udtryk, at her får jeg et indtryk, og bagefter kan det give udtryk, og så får det et nyt indtryk, som det så kan give udtryk for. Og Martinus har også defineret de 2 seksuelle poler, således at han siger, at den feminine pol, det er polen for modtagelse af energi, og den maskuline pol, det er polen for afgivelse af energi. Og han siger også, at disse 2 generaltalentkerner, de er, har deres plads i X2. Han siger generaltalentorganer. Og så var det jo et foredrag, jeg har fortalt om den seksuelle forvandling, og så kom jeg til at sige generaltalentorganer. Det går jo tit meget drabeligt for sig med det seksuelle. Der var også med hensyn til det her med, at man kan få et indtryk, som man giver udtryk for. Det kan være, at der er nogen af jer, der kan remsen lidt længere. Det var min mor, der lærte mig en remse. Spørgsmålet er, hvad er et kys? Det er et påtryk. Nej, ja, det skal endnu længere tilbage. Et kys, det er et aftryk af et påtryk. Det er udtryk for et indtryk. Og lige ved at tro, at der var flere tryk i den remse, men for mig er det altså nok med de 2 tryk, at man kan, her kan man altså få et indtryk. Det vil sige, når man får et indtryk, når man oplever noget, så bliver man faktisk gravid. Det er jo en undfangelse. Man bliver beriget. Man får et indtryk fra X3. Og det kan man så sige, tykker jeget på. Jeg, det får altså et indtryk, det bliver gravid, og så på et eller andet tidspunkt, når graviditeten er tilstrækkeligt langt fremme, så føder man barnet, så føder man resultatet. Og altså, vi befrugter hinanden. Hver gang man siger noget, som en anden tager til sig, så er vedkommende jo blevet befrugtet. Og hvis man selv er blevet befrugtet, så tænker man jo lidt over det, og bagefter giver man udtryk for det, så sender man jo energien ud i verden. Og det vil jo så sige, at her så har vi jo så altså, at det er den maskuline pol, der er organet for afsendelse af energi, og det er organet for modtagelse af energi. Så som sagt, det er det eneste symbol, jeg har set af Martinus, hvor altså X2 er delt i 2 dele, og den her del herover, det er altså oplevelsesevnen, og den derover, det er så altså skabelsesevnen. Og der foreligger ikke nogen mundtlig båndoptagelse til dette symbol, som det står i symbolbogen. Men her kan vi så se, at her har vi så de 6 grundenergier, og det er så min tolkning, at det udtrykker 1 spiralkredsløb.
Og herunder har vi et spiralkredsløb mere, og et spiralkredsløb mere og mere og mere. Og her ser vi så et kors, der er anbragt i den blå farve. Generelt så betyder korset i Martinus symbolteknik jo den fuldkomne skabeevne, Guds fuldkomne skabeevne. Og så fremholder han jo også med hensyn til intuitionen, at det er den højeste og den mest gennemtrængende grundenergi. Og ved hjælp af intuitionsenergien kan man gå frem og tilbage i tiden og op og ned i mikrokosmos og makrokosmos. Og så synes jeg, det er jo alligevel lidt interessant, at han her har tegnet korset i intuitionsområdet, sådan så på intuitionens vinger, der kan man rejse ned i mikrokosmos. Vi kan jo se, at figuren her bliver smallere og smallere, og man kan altså også ved hjælp af intuitionen gå op i makrokosmos. Og i femte symbolbog er der 33 symboler, nummer 45 til nummer 77, og de handler alle sammen om sygdom og helbredelse i kosmisk belysning. Og der anbefaler han faktisk, at vi i tanken skal træne os op til at gå ned i mikrokosmos. For det er vores tanker, det er jo super mikrokosmisk materie, de virker ind på vores organer. Og hvis vi tænker rigtigt og harmonisk, så får vi livsløst og livskraft og sundhed og velvære. Og al sygdom skyldes kortslutninger i tankeverdenen. Al sygdom skyldes tankefejl. Og han siger også, al sygdom skyldes mangel på kærlighed. Et sted siger han, den største lægedom er sand kristendom eller næstekærlighed. Og det er jo så, fordi Martinus har udvidet næstebegrebet til ikke kun at omfatte mennesker, men også dyr og mikrokosmos. Vores organer, celler og molekyler, det er jo mikrokosmiske væsener i vores organisme. Og derfor kan man godt tale om sand kristendom. Det er også at elske sine organer, celler og molekyler. Og derfor bliver sand kristendom jo det samme som næstekærlighed, når man har dette udvidede næstekærlighedsbegreb. Men der i femte symbol, hvor anbefaler Martinus altså meget, at vi prøver på at gå ned i mikrokosmos, og også virkelig at forstå, at der er nogle levende væsener dernede, som vi skal tænke kærligt på, og som vi også skal tage hensyn til, når vi spiser og drikker, sådan så at de får de sunde næringsstoffer. Så symbolet skal jo også vise, at de seks grundenergier, alle energier, går i kredsløb. Så vil jeg gå videre til det næste symbol. Og det er symbol nummer 16, der hedder evighedslægemet. Og det er jo, synes jeg, er et meget smukt symbol, og mange andre synes også, at det er et smukt symbol. Og det indeholder også de tre elementer, X1, X2, X3. I den nye udgivende bog, Grand Cursus, det evige verdensbillede, har Martinus forklaret det her symbol, som han siger, her ser vi et symbol over det levende væsen. Og det vil så sige, at her har vi X1 i midten. Trekanten, det er jeg, det er X1. Og korsets tegn, det symboliserer den fuldkomne skabeevne. Og det herude, det symboliserer altså energiernes verden. Det er ganske vist tegnet med den violette farve, altså i grundenergien, i moderenergiens farve. Men som I kan se, så er hver bue inddelt i seks mindre energier. De seks grundenergier, de er jo indlejret i moderenergien. Så alle energier går i kredsløb, og de seks grundenergier, de er jo inde i X2. Og vi kan så se, at der er nogle... Her er der en mindre bue, her er der en lidt større bue, og en endnu større, og en meget større bue. Buernes størrelse, de kan altså symbolisere, at når vi sender en energi ud, så vender den tilbage. Og en lille bue symboliserer, at den kan komme meget hurtigt tilbage. Og jo længere buen bliver, jo længere tid varer det, inden den kommer tilbage. Han skriver også, at en lille bue kan symbolisere, at vi gør noget, som har en lille indflydelse på andres liv. Og jo større buerne er, jo større indflydelse har det på andres liv, og den største bue, så har det meget stor indflydelse på andres liv. Nej, gør man noget, der har stor indflydelse på andres liv, virker det også tilbage med en stor indflydelse på mit eget liv. Og altså, som sagt, så er alle grundenergier indlejret i
modenergien, så alle energier går i kredsløb. Jeg er uddannet kemiingeniør, men på et tidspunkt så ville jeg gerne være gymnasielærer i fysik, og så skulle jeg så tage et tillægskursus i astronomi 1, og i øvrigt det hed fysiske undervisningsforsøg. Men så gik jeg på universitet og læste astronomi 1, og kom blandt andet også til at læse om Big Bang-teorien og klassisk astronomi, og mærkeligt nok til mundtlig eksamen, så trak jeg spørgsmål, kosmologiske udviklingsmodeller. Og det synes jeg var meget specielt, at det stod kosmologisk i mit eksamensspørgsmål i fysik, men det drejede sig altså noget om Big Bang, og det er jo fantastisk, som astronomerne kan iagttage universets bevægelser, og så prøver man på at lave en matematisk model, der stemmer med de observationer, man har gjort, og de nåede så frem til, at det kan ikke, denne model kan ikke bruge en plan geometri. Det er sådan der, hvor den korteste afstand mellem to punkter er en ret linje, og afstanden mellem to parallelle linjer er altid den samme. Men man kan godt have noget af det her sfærisk geometri. Hvis vi forestiller en rigtig stor kugleflade, så kan man jo godt tegne en trekant på sådan en kugleflade. Men så krummer trekanten jo lidt, men det er jo stadigvæk en trekant. Så kan man så regne i sfærisk geometri. Og når man bruger det, så kan man lave en matematisk model, der stemmer med observationerne. Og så bruger man så det udtryk, at rummet krummer. Og det er jo også en konsekvens af Einsteins relativitetsteorier. Og ret kort tid efter, så var jeg så heldig at komme til et T-selskab sammen med Martinus. Og så tog jeg jo chancen og spurgte Martinus, er det rigtigt, at rummet krummer? Og han var 90 år på det tidspunkt, og han svarede prompte, nej, det er energierne, der går i kredsløb. Og det er så det, vi ser på symbolet. Men jeg tænkte også, der kunne måske også være en årsags- og virkningssammenhæng, at det, der er en naturlov, det er, at alle energier, der eksisterer, de går i kredsløb. Jamen, hvis alle energier går i kredsløb, så må universet nødvendigvis krumme, fordi sådan er universet altså indrettet, at de går i kredsløb. Men dette symbol, det symboliserer jo, må man jo virkelig sige, det er jo skæbnelån eller karmelån. Det er også et gammelt ord, der siger, gør det mod andre, som du vil have, at de skal gøre imod dig. Og Martinus mener jo også, at det er meget vigtigt at forstå karmaloven eller skæbneloven. Jeg kommer nemlig til at tænke på et brev, som Martinus har skrevet. Det drejer sig om en svensker, som i midten af 1950'erne skrev et brev til Martinus, og han var åbenbart meget syg og havde store smerter, og han bad så Martinus om hjælp. Og Martinus svarede på brevet, men han skrev, at han kunne jo ikke helbrede ham, eller det lå uden for Martinus' mission at hjælpe ham med selve sygdommen. Men han kunne måske skrive nogle linjer, som kunne hjælpe ham. Og der begyndte Martinus så at forklare, at vi har noget, der hedder livskraftbatterier. Når vi har positive og glade tanker, så oplader vi livskraftbatterierne. Og med hensyn til sygdom og helbredelse, så er der ikke nogen tanker, der er sundere eller bedre, en tanker er glæde, taknemmelighed og tilfredshed. Det er altså det, der er helbredende. Sådan er tanker, de oplader livskraftbatterierne. Men man aflader sine livskraftbatterier ved at være utilfreds og synes, at universet er fyldt med fejl. Et sted siger han, så længe man synes, at der er noget, der er forkert i livet, så har man en forkert indstilling til livet. Men er det ikke også en fantastisk udtalelse, Martinus, han siger, universet er skabt så fuldkommen, som det hovedet kan. Alt er så godt. Tænk, han kan se, der findes ingen fejl i universet. Universet er fejlfrit. Og så for at komme tilbage til det der brev, så siger Martinus, at han kan eventuelt hjælpe ham med at være med til at oplade sine livskraftbatterier. Og især hvis man har det her martyrtænkning, det er hans skyld, det er hendes skyld, det er min fars skyld, og det er min mors skyld, og det er lægens skyld, og det er altid de andres skyld, det er dem, der har ødelagt mit liv. Det kalder Martinus jo for, at man er martyr, man er uskyldsren engel, der lider uskyldigt. Man er altså martyr, man er offer, og det er virkelig noget, der aflader livskraftbatterierne. Og der betoner Martinus i det her brev, som har været publiceret i Kosmos, under titlen Svar på et brev fra en syg. Og der skriver Martinus så, lige så snart man siger, jeg er selv årsag til min skæbne, så begynder livskraften og livsløsten at strømme tilbage.
Så det er altså noget meget vigtigt, at man tager ansvar for sit eget liv, og at man forstår, at man selv er årsag til alt det, man oplever. Det er noget, der giver livskraft og livsløst. Og i dag er det også meget almindeligt med de her konspirationsteorier. Og så finder man nogle frimurer eller nogle rige familier. Det er dem, der skylder årsag til alt det her. Og så er det ligesom, at man skyldbelægger. Man er et offer for deres dæmoniske kræfter eller deres forkerte handlemåde osv. Og det er jo, vil jeg sige, i familie med offertænkning og martyrtænkning. Det er de andres skyld, og så må jeg lide under, at de andre de gør tingene forkert. Det er noget, der aflader livskraftbatterierne. Og blot det at kunne sige, jeg er selv årsag til min skæbne, det giver livsløst og livskraft. Dette symbol nummer 14, det er de kosmiske kredsløb nummer 1. Og her ser vi så en anden måde, hvor Martinus kan skildre, at tingene går i kredsløb. Og Martinus definerer et spiralkredsløb som et udsnit af udviklingen, hvor alle energier kommer til ligelig udfoldelse. Alle de store kosmiske realiteter kommer til ligelig udfoldelse, det vil sige, at de både kommer i en maksimal udfoldelse, og de kommer i en latent, en mindste udfoldelse. Og der har Martinus tegnet 7 spiralkredsløb, og han siger, det er de 3 spiraler, der ligger over os, og de 3 spiraler, der ligger under os, der har den største betydning for vort liv. Og her ser vi så altså vores spiral, og disse hvide firkanter skal symbolisere reinkarnationsprincippet. Og hvis nogen, det er lidt svært at se dernede, men der er altså en korsformig figur, og det ligner sådan lidt af en redningskrans. Og han har altså brugt korset til at symbolisere vores spiralkredsløb. Det er altså vores mellemkosmos, det er altså planter, dyr og mennesker. Og det er så karakteriseret ved bogstavet D. Og under os, der har vi så en spiral C, det er organspiralen, og B, det er cellespiralen, og A, det er stofspiralen, det er molekyler og atomer. Og et spiralkredsløb, det begynder i planteriget. Når man går ud af mineralriget, så går man ind i et planterige. Og hvis vi går langt ned her, så kan man sige måske, at her går man så ind og bliver et molekyle i planter, altså i vegetabilsk stof. Og så udvikler man sig til at blive et mikrokosmisk animalsk væsen. Og her er man altså ufuldkommen, og så bliver man fuldkommen og går ind i det rigtige menneskerige. Når man så går ind i det næste spiralkredsløb, så vil man jo gerne avancere lidt. Og når man i for eksempel en celle har arbejdet sammen med andre molekyler, så vil man gerne avancere til at blive en celle, som så skal styre alle molekylfunktionerne. Og så starter man så som en ufuldkommen plante, og efterhånden bliver man en fuldkommen plante. Så starter man som et ufuldkommen animalsk væsen og bliver så et fuldkommen animalsk. I det her tilfælde, så bliver man så altså en fuldkommen celle. Man starter som en primitiv celle, og så efterhånden er man blevet til en fuldkommen celle. Altså, man kom fra at være en ufuldkommen celle til at være en fuldkommen celle, så går man ind i de åndelige verdener, og så kommer man tilbage til den fysiske verden, og så kommer man jo ind som et primitivt og ufuldkommen planteorgan, og her er man et ufuldkommen dyreorgan, og til sidst, så har man trænet de her organfunktioner, så til sidst, så er man altså blevet et fuldkommen organ. Og netop fordi organerne, de arbejder sammen med andre organer, når de så går igennem den åndelige verden og kommer tilbage, så avancerer de jo til at blive en organisme, og så skal man så til at styre en lang række organer. Og i dag, så er vi jo allerede begyndt at gøre os tanker om, hvordan vi skal styre verdenssituationen. Så der er jo mange kloge mennesker, som er i stand til at styre verdenssituationen. Og Martinus mener så faktisk, det får vi lov til, fordi vi bliver jordkloder i næste spiralkredsløb. Og der er også nogle mænd, de er allerede ved at tillægge sig klodeformen for at forberede den kommende spiralkugleformen. Og så kommer man jo så ind som en mineralsk klode og vegetabilsk klode, så er der kun planter på kloden, og så bliver det en animalsk klode, og vores klode er helt her fremme, så det er jo så altså en jordmenneske klode. Så går man så ind i de åndelige verdener,
Og så bliver man så i næste spiral, altså et solsystem. Kloden, det er det enkleste organismeprincip. Der har man kun én partikel som organisme. Solen, det er jo så et flerpartikelsystem. Og når man så som solsystem går ind i den næste spiral, så bliver man så altså et mælkevejsvæsen, og det er jo så et multipartikelsystem. Så på den måde der, så er der alligevel tale om en vækst. Jeg kan godt lide den der analogi med en snemand. Hvis man vil bygge en snemand, så skal man rulle en snebold. Og for hver gang man har gjort en runde, så har man lagt et lag til sin vækst. Og sådan er det jo så også, at hver gang vi har gået en gang rundt i spiralkredsløbet, så har vi lagt et lag til vores vækst. Og Martinus taler så også om, at der findes store kredsløb og små kredsløb, og 7 spiralkredsløb til sammen, de udgør så altså et større spiralkredsløb. Og hver spiral har så sit specielle kendetegn. Det er måske lidt lettere at se der. Der ser vi sådan nærmest nogle tak, altså en stjerneformet figur. Det skal altså symbolisere, at det drejer sig om et himmellegeme. Det er altså i det her tilfælde en planet. Og her kan man måske se, at der er sådan en rand med stråler, så det skal altså symbolisere solens spiralkredsløb. Og her har vi så altså galaksen eller Mælkevejens spiralkredsløb. Ja. Altså A, det er stofspiralen. Det er atomer og molekyler. Og de meget store molekyler, de begynder næsten at nærme sig celleniveau. Så B-spiralen, det er altså cellens spiralkredsløb. Og C-spiralen, det er celler, der er sluttet sig sammen til et helt organ. Og D, det er jo så organismespiralen, fordi det består af en lang række organer. Og Martinus siger i forbindelse med jordkloden jo, at hele jordmenneskeheden, det udgør jordklodens hjerne. Så vi er jo så også et menneske, der er et organ i jordkloden. Og så er det, vores klode er jo en del af solsystemet, og Mælkevejen eller galaksen, den består jo så altså af solsystemer. Og så siger han jo heroppe, at det fortsætter jo al evighed, men han kunne ikke blive ved med at tegne der i al evighed. Så han var jo nødt til at slutte, så derfor sluttede han der, og så begyndte han der. Og han mente, det må jo være langt og rigeligt at tegne sådan et symbol. Men folk blev ved med at spørge, hvad kommer der, var der før, og hvad kommer der efter, og hvad var der før, hvad kommer efter. Så på et tidspunkt, så begyndte Martinus også at tegne et symbol, der viste det. Nu skal jeg nok appellere til lidt hjælp. Hvordan kommer jeg videre herfra og fremad? Symbol? Jo, men det vil jeg da også gerne have hjælp til at gå ind tilbage. Jeg skal lige tilbage til den der livsstigen. Det var altså for lidt batter, lidt strøm på det, den her, jeg havde før. Og den her, den kan ikke skifte billeder, så, men den har en god pointer. Fordi jeg skulle nemlig også lige til at sige, at det her, det er kredsløb inden i kredsløb inden i kredsløb. Og her har vi så altså nogle store violette trin. Det er jo altså livsstigen, symbolet. Det var altså det evige liv eller livsstigen. Her har vi altså nogle store udviklingstrin. Og sådan et stort violet udviklingstrin, det er i det her tilfælde et helt spiralkredsløb. Og det ser vi tydeligst her med den røde farve. Det er planteriget og dyreriget og menneskeriget. Og det er så visdomsriget, den guddommelige verden og salighedsriget. Det er de 6 riger, der er i et spiralkredsløb. Og så kan vi så se, at livsstigen den fortsætter det uendelige opad og nedad. Så der kan vi så ikke lige på den måde se kredsløbene, ud over det, vi kan se, at et trin, det består altså af et spiralkredsløb. Og herude, så har han delt planteriget op i 12 mindre trin, og dyrerige 12 mindre trin osv. Og det er så altså det, han kalder for karaktertrin. Man kan selvfølgelig blive ved med at underinddele. Og han taler jo om, at vi har jo døgnets kredsløb. Og der går vi så også, at vi er jo vågne her i den fysiske verden, og så går vi ind i den åndelige verden. Og så har vi jordelivskredsløbet, og det er jo så også med de 4 års tider, han har sagt. Det er jo så med barndom, ungdom, manddom og alderdom, og døgnets kredsløb. Det er jo morgen, middag, aften og nat. Når jeg sprang også lige årets kredsløb over, og der har vi jo så også et kredsløb, i hvert fald i vores liv. Vi sover jo hver nat, og så har vi så også altså det her med forår, sommer, vinter, efterår og vinter igen. Man kunne godt sammenligne det lidt med de gammeldags uger med viser. Så kan man sige,
at sekundviseren, det svarer til et døgn. Hver gang der er gået et minut der, så har sekundviseren gået den runde rundt. Men når sekundviseren har gået den runde rundt, så går den store viser lige et lille hak frem. Så det vil sige, for hver dag, så går vi jo et lille hak frem i vort jordelivs kredsløb. Og der starter man jo så med barndommen. Det svarer jo til morgenen eller til foråret. Og så går man så igennem, altså ligesom man går igennem dagens fire trin og årets fire trin, så går man også igennem jordelivs kredsløb. Og så når, og jordelivs kredsløb, det svarer så til den store viser. Og når den store viser har gået den runde rundt, så går den lille viser et hak frem. Og det vil jo sige, for hvert jordeliv, så kommer vi et lille hak frem i spiralkredsløbet. Så man kunne godt lade de tre viser, sekundviseren og den store viser og den lille viser, symbolisere døgnets kredsløb og jordelivs kredsløbet og spiralkredsløbet. På den måde får man også det, at det er kredsløb inden i kredsløb inden i kredsløb. Og her kan vi så også se, at her har vi et spiralkredsløb inden i et endnu større kredsløb. Og så har Martinus altså udtalt, at disse store trin, det er jo altså spiralkredsløb, og syv af disse spiralkredsløb, de er enheder i et endnu større kredsløb, som er et kredsløb. Og så vil jeg gerne bede om at køre to frem. Ja, og som sagt, så blev Martinus altså spurgt om, hvad der var over og under vores spiral. Og der har han så altså tegnet et symbol med en 18-19 spiraler. Og heroppe kan I måske lige se bunden af sådan en, korsformet figur. Det er lidt nemmere at se, at den ligner lidt en redningskrans. Det er en spiral, som ligger syv spiraler over vores. Og her kan vi se denne korsformet figur. Dette er vores spiralkredsløb. Og så hvis man kigger godt efter, så jeg bruger forstørrelsesglas, så er der også et korsformet figur. Så det vil sige, at det er vores spiral. Her har vi en spiral, som også er en organismespiral, men den ligger syv spiraler under vores. Den ligger altså en kosmisk oktav under vores spiral, og den ligger en oktav over. Jeg er jo ikke nogen stor musiker, men jeg ved jo, der er en tone, der hedder C, og så kan man gå en oktav længere ned. Der findes også et C, og en oktav længere ned, der findes også en tone C. Og man kan gå en oktav højere op, så er der også et C, og så er der også et C. Og Martinus kalder altså vores organismeprincip for et organismeprincip eller et universprincip. Den enkleste kropsform, man kan have, den enkleste organismeform, det er jordkloden, som lige er en spiral over os. Det er et partikelprincip. Og det der, det er solsystemet, det er et flerpartikelsystem. Og Mælkevejen, det er jo et multipartikelsystem. Der er jo 200 milliarder sole i vores Mælkevej. Det svarer til 2 gange 10 11. stjerner. Det er jo meget, det er jo virkelig et multipartikelprincip her i Mælkevejen. Og over Mælkevejen, der kommer så, over galaksen, kommer der så nogle galaksehobe. Og det er så det, der må svare til makrokosmisk stof. Altså makrokosmiske stof, det er atomer og molekyler. Makrokosmiske atomer og molekyler. Og så derover kommer der så makrokosmiske celler, makrokosmiske organer. Og her kommer så, man kan da også lige frem sige, super makrokosmiske organer. Og så kommer der et organismeprincip. Og når man så kommer til dette organismeprincip, det er det største, så begynder man forfra med partikel, flerpartikel, multipartikel. Og det svarer jeg til, det tænker jeg tit på nytårsaften. Nå, nu bliver det samme igen, nu vender vi kalenderen. Nu bliver det 1. januar, 2. januar, 3. januar, præcis det samme, som vi havde sidste år. Men det nye år bliver ikke præcis som det, der var sidste år. Vi begynder bare på en frisk runde, men ligesom med snemanden, for hver gang vi har gjort en runde, så har vi jo lagt et lag til vores vækst. Så selvom det er et kredsløbsprincip, det er noget, det gentager sig, så kommer vi jo alligevel fremad og kommer til at opleve noget nyt. Og i forbindelse med spiralkredsløbet, så vil jeg gerne gøre opmærksom på denne figur, der er her. Her har vi en figur, der er mørk, og der er sådan en lidt forvridende figur. Og den mørke figur findes ud for planteriget og ud for dyreriget. Og det er jo fordi, at der findes et dræbende princip i planteriget og dyreriget. Planterne de skygger for hinanden, og de tager vand fra hinanden, og dyrene de kæmper jo om livet. Så derfor er der jo et dræbende princip i spiralens to
første riger. Og her har vi så det rigtige menneskerige, visdomsrige, den guddommelige verden og salighedsriget. Og det er jo så altså den åndelige del af spiralen. Der var en gang, jeg holdt et foredrag, og så synes jeg selv, det gik meget godt. Og så kom der en mand smilende hen til mig og siger, det var jo nok et godt foredrag. Det bedste ved dit foredrag, det var dengang, du drak et glas vand, fordi så fik vi en pause. Men det værste, jeg har været udsat for, det var, at det sagde engang sådan en dansk-norsk dame der på første række. Hun smilede også og tænkte sig, nå, nu skal jeg have ros for mit foredrag. Så sagde hun til mig, ved du godt, der findes noget af det her næsetrimmer, som man kan klippe hårene i næsen med? Ja, alt er jo karma, så, men det var da lidt... Om ikke andet, så er jeg glad for at kunne fortælle sådan en lidt morsom historie fra det rigtige liv. Men altså, de seks grundenergifarver er her, og det betyder så de seks riger i de her spiralkredsløb. Og hvis vi nu siger, at det er vores spiral, så kan vi altså se, at han har faktisk indtegnet 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Altså han har indtegnet en hel spiral over vores spiral. Han har altså indtegnet en kosmisk oktav over vores. Og kulminationen, det er når man når herop til, vi har en utrolig kompliceret organisme. I et foredrag har han sagt, at jordkloden, den er i den fysiske verden, men den har i virkeligheden kun 20% af sin bevidsthed på det fysiske plan. Kan en jordklode røre ved andre kloder? Mennesker, de kan da gå hånd i hånd ude i skoven og ved stranden. Det kan kloder ikke, de kan ikke røre ved hinanden. Jamen, så må kloderne jo kommunikere ved elektromagnetiske bølger, altså tankeoverføring. Så derfor kan man jo godt forstå, at jordklodens kommunikation med andre kloder er jo meget af åndelig art. Den er ikke så dybt begravet i materien. Hvorimod vi mennesker, vi er jo utrolig dybt begravet i materien. Vi kan jo lave bomber og computer og sende en sonde op på månen og Mars og så videre. Så det er så den, det er den af de syv spiraler, hvor man er dybest begravet i materien, og der, hvor man har størst magt over materien. Jeg har nogle gange tænkt på, om organvæsener, de kan lave computer, og om de kan lave atombomber og sådan noget. Det ville ikke være rart, hvis det gik sådan en atombombe af inden i en selv. Men det er så altså bare for, og han har ikke sagt ret meget om det, men det er altså ligesom et slags højere kredsløb, hvor man får en mere og mere og mere kompliceret. Og jeg har faktisk kun, altså det er ikke skriftligt, det er mundtlig tradition, han har brugt udtrykket, at jordklodens organismeprincip, det er et partikelprincip, og at menneskets organismeprincip, det er et universprincip. Vi er altså ugens sidste dag, inden man begynder en ny dag i ugen, eller den højeste i den organismespiral. Og når det er menneskenes spiral, så er det organspiral, cellespiral og stof. Organ, celle, stof. Tre spiraler under os er der en stofspiral. Hvis vi så går en hel kosmisk oktav længere ned, så går vi altså 7 spiraler længere ned, så er vi 10 spiraler nede. Og så kommer vi så hernede til en super mikrokosmisk stofspiral. Og han har fortalt noget om det symbol, men han har ikke lige fortalt det der med de 10 spiraler. Men Per Bruus Jensen, som har spurgt Martinus om mange forskellige ting, har i sin bog Slangens Død skrevet, at Martinus har fortalt ham, at tankerne består også af energi, og der er levende væsener knyttet til al energi. Så vores tanker, det er en spiral, som ligger 10 spiraler under vores. Tankespiralen ligger 10 spiraler nede. Og så passer det jo lige med 3 plus 7, så det er altså et super mikrokosmisk stof. Og når nu Martinus så har tegnet et menneske her i sådan en oval figur, så er det fordi, at han også med dette symbol vil gå lidt ind på det her med sygdommene. Og det var jo det, der var hovedtemaet for hele femte symbolbog, den evige verdensbillede bog 5. Og Martinus har her tegnet menneskets aura, og der må man godt nok sige, at der er nogle kedelige, grumsede farver. Og det siger han, det er fordi menneskene, de lever så usundt, og de skærer ud og overtræder livslovene på forskellige vis.
Og her har vi så de der åndelige grundenergilegemer. Og de der takkede figurer er noget, som ifølge Per Bruus Jensen Martinus har kaldt for koblingslegemet. Det er altså sådan et energilegeme, som kobler den fysiske krop sammen med den åndelige verden. Det er jo et klassisk filosofisk problem, det her med ånd og legeme, sjæl og krop, og hvordan selve forbindelsen er der. Men jeg har aldrig set udtrykket på tryk, men jeg synes, det lyder da meget naturligt, at der må være et koblingslegeme. Der findes en spørgetime med Martinus, hvor han bliver spurgt, om de døde kan kigge ind i vores verden. Det kunne jeg jo godt tænke mig at vide, hvis nu min ægtefælle var død, og jeg fik en ny ægtefælle og lå inde i soveværelset under dynen, så kunne det jo godt at vide, om den afdøde kunne kigge ind i soveværelset for at se, hvad man lavede. Jeg ved ikke, om det var det, der var spørgerens bevæggrund, men svaret fra Martinus' side, det var, at der er nogle få mennesker, som er klærvoyante eller mediumistiske, som kan kigge ind i den åndelige verden. Men det hører til en undtagelse, at de fysiske væsener kan kigge ind i den åndelige verden. Og ligesådan er det en undtagelse, at åndelige væsener kan kigge ind i den fysiske verden. Men han siger, at de kan opleve et astrallegeme, som er en kopi af den fysiske krop. De kan altså opleve en kopi af den fysiske krop, et slags en astralkrop. Og derved kan de mærke, om man er i godt humør, om man er deprimeret, eller man er ked af det, eller hvordan man har det. Så man tror selvfølgelig, at man er en god borger, hvis man sørger meget over sin ægtefælles død. Man sørger og sørger, så har man jo vist, hvor højt man elsker det. Men man gør ikke de afdøde en tjeneste ved at græde, for de kan så mærke, at man er ked og deprimeret. Og på den måde så bliver de sådan ved med at kredse lidt om en. Jeg tror nu ikke, at man kan blive sådan forsinket noget særligt i sin egen reinkarnationscyklus, men på en måde så vil man gøre de afdøde en større tjeneste ved ikke at sørge, men ved at være glad og i godt humør osv., så behøver de ikke så at sige at være så meget hos en. Martinus blev også engang spurgt, om det var vigtigt at have en gravsten og have en grav på kirkegården. Og så siger Martinus jo meget klogt, hvis man har nemmere ved at koncentrere sig på den afdøde og tænke på den afdøde, og man går ind på kirkegården og har den gravsten, så er der nogen, de kan vældig koncentrere sig på den afdøde. Så kan det jo være en god ting. Men det er jo kun et afdød hylster, der ligger der. Så det er jo ikke noget, der er absolut vigtigt og obligatorisk, at man skal have en grav og et gravsted, man besøger. Men for nogen, så kan det jo være en god hjælp til at koncentrere sig på det. Og de afdøde kan man være sammen med, når man sover. Og vi kan også her og nu være sammen med de afdøde, for lige så snart vi tænker på dem og koncentrerer os på dem, så er vi sammen med dem. Og hvis de er nyafdøde og ikke så åndeligt interesseret, så kan man også bede for, at de må få lidt hjælp der i den første sfære, efter at de er døde. Og ellers så har man også chancen for, hvis man har glemt at sige undskyld, og hvis man har glemt at sige tak, så kan man også gøre det, selvom de er døde, for det kan man bare gøre her og nu i sine tanker. Og jeg har hørt flere klærvoyante, der siger, at som arbejder med afdøde kontakt, at de afdøde, de er glade og taknemmelige for, at der bliver bedt for dem, og de er glade og taknemmelige for, at man siger tak til dem. Så det synes jeg også er med til at gøre det langt mindre tragisk, at en god ven eller et kært familiemedlem er død, at man kan være sammen med dem, og man er faktisk sammen med dem lige så snart man tænker på dem og koncentrerer sig på dem. I 5. symbolbog gennemgår Martinus meget grundigt, hvordan de forskellige grundenergier er knyttet til bestemte organer. En helt specifik tankefejl giver en sygdom på et helt specifikt organ. Og han begrunder det med, at vi har jo forskellige tanker, og de har forskellige bølgelængde eller vibration. Naturvidenskaben taler om hjernebølger. Man taler om alfa, beta, gamma, delta bølger. Og det er alt efter frekvensen, hvor mange bølger der kommer per sekund. Så pointen er, vi har tanker af forskellige bølgelængde, af forskellige frekvens. Så ligesom alle mennesker har forskellige frekvens, så har alle vores organer også forskellige frekvens. Det organ har den frekvens, det organ har en anden frekvens. Derfor er det jo meget logisk. Vi har tanker af forskellige frekvens, og vi har organer af forskellige frekvens. Derfor er det ganske bestemte tanker, det virker ind på ganske bestemte organer. Så derfor er det altså ikke tilfældigt, hvor man får sin sygdom, fordi det svarer altså til nogle svagheder, man har i sin tænkning. Og så siger Martinus, at grundenergien, intelligensenergien, den er knyttet til hjerne og nervesystem, og den
overskygger, gennemsyrer og gennemtrænger altså hjernen. Og så går han til følelsesenergien. Den er knyttet til lunger og hjerte og blodsystem. Og så også lidt med kirtlerne. Man kan sige, at følelsesenergien den gennemsyrer, gennemtrænger, overskygger lunger og hjerte. Og her har vi så fordøjelsessystemet. Det er lever og mave og tarme. Og det er overskygget eller gennemsyret af tyngd energi, fordi maden skal nedbrydes. Vi spiser jo planteceller og nogle også dyreceller, de skal jo så nedbrydes til molekyler, og de skal nedbrydes til endnu mindre molekyler, så det er et vældigt arbejde. Ligesom når man skal lave en tunnel igennem et bjerg, så skal man have noget dynamit til at springe det i småstykker med. Og det skal vi faktisk altså også. Vi skal også have noget dynamit, altså noget tyngd energi, for at nedbryde maden til mindre dele. Og det sker jo så i fordøjelseskanalen i mave og tarmen, sådan så at de stoffer kan blive så små, at de kan glide over tarmvæggen og gå ind i blodbanen, og så kommer det så til leveren, hvor vi har stofskiftet eller hele metabolismen. Og her har han så tegnet intuitionsenergien, den højhellige intuitionsenergi, og det er den højst vibrerende energi, og den har sit latente stadium i dyreriget, det vil sige, at vi har ikke nogen dagsbevidste oplevelse af guddommen. Men Gud forlader aldrig det levende væsen. Så derfor kan man opleve Guds ånd, eller den hellige ånd, igennem den seksuelle vellyst fornemmelse. Når man får en seksuel udløsning og føler sådan en seksuel tilfredsstillelse, så mærker man altså Guds ånd. Så det vil de jo nok undre sig lidt over i den katolske kirke, hvis Martinus siger, at den højeste oplevelse af Guds ånd eller den hellige ånd i kød og blod, det er igen den seksuelle vellyst fornemmelse. Og kønscellerne er altså de mest følsomme celler, og de overskygger så kønsorganerne. Men det er jo så i en slags instinktiv form. Jeg har fundet et meget specielt stykke i Livs bog, bind 5, stykke 1928. Der står der om instinktstyret intuition. Fordi dyrenes seksualliv, det foregår jo instinktivt. Og dyrene skal jo heller ikke have seksualvejledning. Men i den der paringsakt, så oplever de alligevel Guds ånd eller Guds lys. Men det vi så er ved at udvikle nu, især når vi studerer Martinus, så er vi jo ved at udvikle vores intuition. Hele Martinus' værk er skrevet på basis af intuition. Derfor er det en stimulans for vores intuitionslegeme, når vi læser Martinus. Hvis vi vil udvikle den fysiske krop, så skal vi gå i fitnesscenter og løfte skrot. Og hvis man oplever smerter og lidelser og velvære osv., så udvikler man sit følelseslegeme. Man kan ikke studere sig til følelser. Følelser skal føles. Og hvis man læser matematik og fysik og økonomi og matematik og politik, så træner man sit intelligenslegeme. Og læser man Martinus og prøver på at forstå x1, x2, x3, så udvikler man sit intuitionslegeme. Og det er vi jo så i gang med, at udvikle vores intuitionslegeme. Og når man så begynder at få store inspirationer, kosmiske glimt og kosmisk bevidsthed, så udvikler man jo altså en mere bevidst intuition. Og når man får kosmisk bevidsthed, så får man jo et nyt intuitivt sansesæt. Og så med den røde farve, den overskygger og gennemsyrer hud og muskulatur. Og tilbage så har vi så her nogle knogler. Vi har også nogle mineralske områder. Det er hår, det er tandemalje og det er negle. Og så altså knoglerne, det er overskygget af hukommelsesenergien. Og her har Martinus kommenteret på et sådan et særligt kedeligt gråt område her i auraen. Og det kunne måske hænge sammen med, at vedkommende er store ryger eller alkoholik eller skærer ud på en anden måde. Og det var så altså det, at Martinus har ikke forklaret det i detalje, men det er sådan min fortolkning af det, det er, at han har tegnet dette symbol for at forklare, hvordan vores tanker virker ind på vores helbred. Og han sagde ved en lejlighed, at han var nødt til at tegne alle disse 18 spiraler for at få hele verdenssystemet med. Og så er det jo meget interessant, når Per Brugs Jensen siger, at Martinus har sagt, at tankespiralen, det er den spiral, der er 10 spiraler under os. Og der er jo et stykke i Livets bog, og jeg havde det lige her i en af studiekredsene. Jeg tror, det er stykke 1095. Det er i hvert fald et eller andet sted der i Livets bog, bind 4, hvor han skriver meget om tankerne. Og derfor
forklarer han så også, hvordan tankerne går igennem spiralkredsløbet. Hvordan man kan have sådan nogle lidt tågede tanker, nogle anelsestanker. Så er det jo tankerne i planterige stadiet, på anelsestadiet. Og så bliver det så animalske tanker. Så begynder man ligesom at få lidt form på tankerne, og så går man så videre til, at det bliver kærlige tanker. Og så kan tankerne altså gå igennem i spiralkredsløb. Så på den måde kan man altså sige, at vores tanker består af noget stof eller noget energi, men den energi består altså af levende væsener. Og så har han så i femte symbolbog, symbol nummer 49, skrevet sådan nogle ret interessante ting. Og der går han så ind på, at hvis vi har et sår her, for eksempel på hånden, og at det skal helbredes, så kan man ikke bare lige helbrede det i mellemkosmos. Han siger, at sådan nogle sygdomme, de skal først repareres i tankerne. Og når tankerne har fået det på plads, tanker af taknemmelighed, glæde og tilfredshed, det er altså helbredende. Når vi så får de rigtige tanker, så forplanter det sig ned i mikroverdenen. Og så vil det jo så også forplante sig 10 spiraler ned. Og der bliver jo så altså, at der bliver det så repareret. Al sygdom skyldes mangel på kærlighed. Og lige så snart der kommer kærlighed ind i det, så bliver det altså repareret. Og det vil så sige, at kærlige tanker, de reparerer sygdommen. Og det kan altså også være en andens kærlige tanker, der kan reparere en. Ifølge det nye testamente, så kunne Jesus lave mirakler. Og det vil så altså sige, at Jesus kunne med sin alle kærlighed og næste kærlighed helbrede sygdomme. Men det er jo meningen, at vi selv skal nå frem til at kunne kurere vores egne sygdomme ved hjælp af vores egne tanker. Og hvordan er den der kobling mellem den åndelige og den fysiske verden? Jamen, der forklarer Martinus jo, hvordan i vores mellemspiral, så er det jo altså skytsengle, som kan give os indskydelser. Det er skytsengle, som kan lytte til vores bønner, og det er skytsengle, som kan give os idéer, så vi får svar på vores bønner, eller lader ting ske i den ydre verden. Men i vores egen spiral er det jo nemt at forstå, at der findes nogle diskarnerede væsener, altså væsener, som ikke er inkarneret i fysisk stof. Disse diskarnerede væsener kan være afdøde mennesker, men det kan altså også være rigtige kristusvæsener. Så der er altså en forbindelse imellem de diskarnerede væsener og de inkarnerede væsener på det fysiske plan. Martinus siger også, at forsynet, det er en gruppe kristusvæsener i jordklodens aura, de bestemmer, hvem der skal være præsident. Og det er sin han Martinus 70 års fødselsdagstale, dengang så var det jo Eisenhower og Khrusjtjov, der galt. Så siger Martinus, jamen Eisenhower og Khrusjtjov, de er jo altså indsat af forsynet. Så jeg kan jo også tillade mig at sige, jamen det er forsynet, det er guddommelige kræfter, som har indsat Trump som præsident i USA og Putin i Rusland og Kim Jong-un i Korea. Det er altså ligesom de styrer det. Så jeg nævner det bare som for at anskueliggøre, at den åndelige verden kan godt virke ind på det fysiske plan. Fordi i det der stykke 49, så siger Martinus om de her tanker, at der findes både fysiske og åndelige tanker. Der findes tanker, som består af inkarnerede væsener. Vi er jo jordklodens hjerne, vi tænker jo, så vi er jo altså på en måde udtryk for fysiske tanker. Når vi er på det fysiske plan, tænker på det fysiske plan, så er det jo væsener, som er inkarnerede, som tænker. Og så siger han så, det her, når det er 10 spiraler nede, så er det super mikrokosmisk materie. Der findes planterige og dyrerige 10 spiraler under os. Men det er simpelthen så super mikrokosmisk, at vi oplever det som åndeligt. Og når vi oplever det som åndeligt, så definerer Martinus et nyt begreb, synes jeg næsten, det er, han siger altså, at det er grov åndelig materie. Grov åndelig materie består af inkarnerede væsener. Grov åndelig materie består af fysiske væsener. Og så findes der jo så de 4 åndelige riger der, og det består så altså af diskarnerede væsener. Og dernede, der er der altså en vekselvirkning mellem de diskarnerede væsener, og de diskarnerede væsener, de er den åndelige verden, de er den rene åndelige materie. Så når vi bliver helbredte, så er det fordi den rene åndelige materie virker ind på den fysiske materie. Og har man så de rigtige kærlige tanker, så bliver sygdommen repareret nede i supermikrokosmos. Og når de fysiske væsener er blevet repareret nede i supermikrokosmos, så stiger det ganske gradvist op til mellemkosmos. Og så bliver vi altså raske. Så det er noget, vi kan læse lidt mere om i symbol nummer 49 i femte symbolbog. Og så skal jeg gerne lige bede om det næste symbol.
Og det er så en skitse, det hedder symbol nummer 77. Det kosmiske spiralkredsløb 2, det fuldkommende menneske, det er en skitse. Og den med de 7 spiraler, det var det kosmiske spiralkredsløb 1. Og her ser vi så nummer 2. Og der siger Martinus så, det fuldkommende menneske har en rund aura, og det ufuldkommende menneske har en oval aura. Der er nemlig ved nogle bestyrelsesmøder, rådsmøder, og så er det også ved nogle fødselsdagstaler, han siger, ja, jeg mangler at tegne 2 symboler. Det skal være et symbol over det ufuldkommende menneske, og et symbol over det fuldkommende menneske. Så siger han i dag, nu er jeg færdig med at tegne det ufuldkommende menneske. Nu mangler jeg bare at tegne symbolet over det færdige menneske. Men det bliver ikke, det tager ikke så lang tid, fordi baggrunden skal være den samme. Men han skulle altså fjerne den der ovale aura, og hvis man kigger sådan meget nøje efter, så har han der på skitsen sat nogle kryds. Og det betyder så altså, at mennesket i den ovale aura skal fjernes, og så skal han så tegne en aura for det fuldkomne menneske med alle dets udstrålinger og dets aura osv. Og det ville jo formentlig have blevet et meget, meget smukt symbol. Men Martinus, han lagde symbolerne til side i august 1971, fordi han fik en meget stærk impuls om, at han skulle skrive en bog, Det Tredje Testamente. Nu er det på tide, at verden får at vide, hvad det er, vi beskæftiger os med her i Skandinavien. Det er jo her, det er de fleste interesserede. Og så når han var færdig med at skrive den bog, så vil han vende tilbage til symbolerne. Men det kom han jo ikke. Han blev ved med at skrive på det de sidste 10 år af sit liv. Og den bog blev ikke udgivet i Martinus' egen levetid. Derimod blev livets bog genudgivet det år, Martinus døde, under titlen Det Tredje Testamente. Og så skulle det tage 23 år. Vi skulle frem til 2004. Så blev den endelig, så blev de efterladte manuskripter til Det Tredje Testamente, den intellektualiserede kristendom, udgivet. Og der forklarede han så, hvorfor han havde kaldt det Det Tredje Testamente. Og det er jo i sin korthed, at Martinus mener, at Jesus er et fuldkommen menneske. Hvis alle opførte sig ligesom Jesus på denne klode, så ville der være fred og kærlighed og sundhed. Derfor gælder det om at vise, at det er logisk at være kærlig. For Martinus er det det samme. En handling er kun logisk, når den er kærlig, og enhver handling, der er kærlig, er logisk. Og derfor ville han altså vise, at det var ikke bare klogt og pænt, eller at opføre sig ligesom Jesus gjorde. Det er videnskab, det er logisk at gøre ligesom Jesus gjorde. Og derfor har han så også kaldt sit værk for videnskabeligt gjort kristendom, eller intellektualiseret kristendom, hvor han viser i logiske tankerækker, hvorfor det er rigtigt at opføre sig ligesom Jesus gjorde. Og så vil man altså få den der runde aura. Der i, her i den sort-hvide tegning er det måske lidt lettere at se de der figurer. Her kan I igen se, det er jordmenneskenes spiral med denne korsformede figur, og det der minder lidt om en redningskrans, og den med takkerne på, det er jo altså et himmellegeme, det er altså vores jordklode, det er planetspiralen, og her har vi så solskinnet, det er solsystemspiralen, og der har vi så altså galakserne, mælkevejene. Og under os, så ser vi her nogle 4 små hjerter, og det skal så symbolisere, at det er organspiralen, og her har vi sådan, vores celler, de har jo en dobbeltmembran, så det kunne næsten være et symbol på den der dobbeltmembran. Og så kommer vi så ned til stofspiralen. Og 7 spiraler længere nede, der har vi så 10 spiraler under os, den super mikrokosmiske stofspiral, som skulle høre med til at forklare hele verdenssystemet, når man skal forklare, hvordan vores tanker styrer vores sundhedstilstand. Nu kan jeg se på uret, at min tid er ude, så jeg siger tak for opmærksomheden. Tak for i dag.